viden om netop dine øjne kan behandles. Ring og hør mere og book en forundersøgelse på 88 80 Lady. 30 80. Jeg er sprogofficer, og jeg var udsendt sammen med livvagterne, da jeg var 23. Og det er ikke nok at kunne sproget. Du skal forstå, hvad der sker. Du skal finde løsninger. Det er vigtigt for mig at være god til det, jeg laver. Bliv sprogofficer. Søg ind Drej rundt. på forsvaret.dk. Drej. Drej. Lady herhen. Okay. Drej. Drej. Drej rundt. Drej rundt. Lady. Nej, kom her. Drej rundt. Kom, drej rundt. Kom. Drej rundt. Kom, drej rundt. Drej. Kom, drej rundt. Op. Op, kom. Du ved, hvad du skal gøre. Kom. Kom. I er dygtige. En gang til. Kom. Drej. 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 Skal du have den? Skal du have den? Skal du det? Skal du have den? Hvad skal du? Ja, skal du have den? Ja, au, au. Hvor er du dygtig. Skal du? Skal du? Kom. Au, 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 au. Nu er den sidste. Kom. Op i stedet. Kom. Kom op. Op, ja, hvor er du dygtig. Wow, du er så dygtig. Kom op, op. Hop, ja, op. Hvor meget vil du have den? Hvor meget vil du have den? Hvor meget? Hvor meget vil du have den, lady? Hvor meget? Kom, svar mig. Sig. Sig, hvor meget vil du have den? Sig det. Sig, hvor meget du vil have. Sig, hvor meget du vil have den. Kom, sig, hvor meget. Kan du sige, hvor meget? Hvor meget? Så meget dygtig.